Hej alle sammen, jeg har spillet lidt herinde. Der er sket en fejl på min første video, det var serve. Og i den første fik jeg lavet den her. Nu kommer det til ved nummer 1 på grund af, man kunne ikke høre mig i det første elev, og det var noget lort. Og ja, jeg gider godt starte forfra. Så vi har den her celle. Jeg har stadigvæk ikke fundet hvordan BM virker, så det er jo stadigvæk noget. Men lad os spille lidt her. What? Hvorfor TP'ede Philip Flint til mig? Ja, mærkeligt. Jeg optager. Sidste gang fandt jeg en lille bug hos mig. Jeg forstår den ikke. Det er herovre med, på grund af at jeg har 3,33, så kan jeg bare stå sådan her, og jeg kan købe så mange gider, og jeg ved ikke hvad der sker. Jeg ved ikke hvad det er, og ja, det er jo på en måde godt og på en måde dårligt. Så derfor har jeg en masse. I den her video vil jeg finde ud af hvordan BM virker, og sådan noget. Så, men jeg stopper lige, jeg pauser lige videoen, og så kommer jeg tilbage. Hej, så vi er tilbage. Lige nu står jeg i BM, men jeg forstår ikke BM. Jeg bliver dræbt. Au. Ja, vi kan lige få noget mad. Altså, jeg forstår ikke BM. Jeg ved ikke om, hvis der er nogen der spiller herinde og gerne vil, så må jeg meget gerne hjælpe med at vise hvor BM det er henne på, men jeg forstår det ikke helt. Jeg kan lige vise jer hvor jeg tror det er henne. Jeg tror faktisk det er den her. Der står nemlig kommer måske op. Jeg tror den kommer op på natten. Men så er der også den her over. BM blomstermarked. Jeg forstår den ikke. Siden det er rigtigt, det er blomstermarked. Men man kan ikke købe noget her. Men det er herinde, men der er et eller andet. Jeg forstår det ikke. Ja. Men sådan er jeg. Nej, før fandt jeg ud af, at man kunne ødelægge en blok herinde. Og ja, jeg siger ikke, hvorfor en. Jeg tror sådan, hvor jeg rette. Der er også nogle andre, der optager. Jeg tror lidt den her, jeg ved bare ikke, hvornår den kommer op. Jeg tror den kommer op om natten. Jeg kan bare ikke se, hvornår det er nat. Det er det, der er problemet. Men måske skulle jeg stoppe, indtil det bliver nat. Jeg stopper, indtil det bliver nat. Så jeg er tilbage. Det er ikke på grund af, at det er nat eller noget. Men sidste gang, der hvor de ikke kunne se den, der fandt jeg ud af den her. Der fandt jeg ud af, at der var sådan en sugarcane farm. Den giver egentlig godt. Den giver lige så godt som sten. Og det er en god måde for du skal vide, når du hugger hernede, så kan der sagtens komme anti-cheat plus. Det kommer meget frem, når du er hernede. Det er ligesom jeg gør lige nu, og så bare spurgter hen ad hele tiden. Når jeg gør. Så kan der godt komme det frem, og så vil du blive standset. Jeg ved ikke hvorfor. Det er også hvis jeg gør sådan her. Så kan den godt tro, at jeg hacker, hvor jeg slår så hurtigt. Ja. Jeg er bare en god mus. Der er ikke kommet noget. Jeg prøvede at spørge Philip Flint, ham som er der, ejeren, om han kunne vise, og han gad ikke at vise det. Så viste jeg ham noget med blomstermarked og sådan noget, så ja. Så han sagde ikke rigtig noget, men jeg tror det er BM, men jeg forstår det stadigvæk ikke. Så ja, det. Ja, prøv at se der mister jeg noget liv, og der vil også stå stop spamming to server, og you will be kicked, eller jeg kan ikke udtale det. Ja.
Men prøv at se, hvor mange penge. Her er der cirka 200 kroner. Lidt mindre end 200 kroner, men der er mange. I kan se, først skal man lave det om. Det vil den gerne have, man skal gøre, og så hvor meget vi fik på den. Lad os se. Den der, den kan jo, jeg ved ikke om den kan bokse stadigvæk. Vi fik så mange penge. Man kan også bare vise så mange penge. Jeg ser hvad balser. Herinde på de, det kan man ikke se. Det kan man ikke på de fleste. Jeg har sikkert ikke set mine lige nu, men sidste episode, der havde mine, jeg brugt rigtig lang tid på, at når man tænker, der er kul, der er sten, og så er der, lad os finde en, nej det kan jeg ikke, men så er der også iron. Ja, der kan I se det. Der er 2 miner. Det er nogle nedermine, der kan du få jord, som jeg meget gerne vil have fat i. Bug. Jeg ved ikke, hvordan man kunne det der. Mærkeligt. Måske skulle de sætte en region, hvor det kunne være, adder de mindre, så det kunne være nogen, der kan vælge blokningen. Ja. Men hvad skal vi lave? Vi skal prøve, som vi kan dræbe nogen. Så skal vi lige have. Der er nogen, der følger efter mig. Hvis man stemmer fra ja. Jeg skal bare sige ja eller et. Hvis jeg var begge dele, der kommer måske et drop party. Det kunne være fedt. Så jeg stopper videoen, for jeg bruger bandicam. Jeg har ikke uendelig tid, så jeg stopper. Så er der DP. Imens skal du lige se, kunne høre noget i baggrunden. Det er Philip Flint, der laver DP. Lad os se, hvad han finder på. Okay, 15 sekunder. Jeg har sådan 2,5 minutter tilbage optage. Så måske kan jeg få til egen. I kan hurtigt se. Så må jeg klippe hurtigt ved. Så jeg ser. Vi begynder. Hvordan begynder. Lad os se, hvad jeg skal her. Jeg skal lige finde ud af, hvor han er henne. Han dropper brød. For helvede. Nu skal godt være lidt irriterende. For helvede, jeg er gået nu. Der fik vi noget. Det er godt. For helvede, jeg kan ikke spurte. Jeg kan ikke spurte. 2 brød, det er stadig noget. Okay, nu vil han droppe noget vagtgiver. Det er glas. Fik den. Yay. Fik tingene. Det er det, vi er gode til. Vagtstave. Jeg prøver lige at få den til ikke at bugge. Sådan, nu burde den ikke bugge noget. Med musen, der er 1 minut tilbage. Jeg håber, han snart er færdig med DB. Jeg tror, vi slutter snart. Ja. Måske skulle vi slå lige og se. Jeg forstår ikke, hvorfor vagterne er med til det. De kan give sig selv vagtstav. De kan skrive skråstreg vagtstav. For helvede. Og der fik vi ikke en, det var men jeg tror vi stopper snart. Jeg tror jeg stopper her. Jeg trykker på en forkert knap. Farvel.